Hey, Hey. lang tid siden. Ja, det må man sige. Hvad går du og laver for tiden? Jeg laver jeg ikke. Det er sgu ikke lige den bedste tid. Okay. Men jeg synes også, du ser lidt smadret ud. Ja, men jeg vil sgu bruge en whisky. Får du. Single eller dobbelt? Dobbelt. Værsgo. Tak skal du have. Havde jeg ikke sagt det til dig? Det er godt nok mange penge, du skylder noget. Du har dem jo, gør du. Så må vi jo se, om vi kan finde en anden løsning. Ham der. Har lidt et problem, du kan have noget til. Men jeg kunne ikke rigtig snakke med ham. Så skal vi ikke bare sige, hvis du hjælper mig med mit problem, så kan vi godt slå en streg over det her. Skal den bare på regningen? Ja, kan jeg ikke få en mere? Jo, selvfølgelig. Så tager jeg også en med dig. Værsgo. Men hvad så? Hvad er det for noget? Er det penge, eller er det damer? Hvad er det? Det går vist hen under pengeproblemer. Okay. Men jeg har styr på det. Det vidste jeg ikke det. Jeg tror lige, du skal med mig en tur.